Det er noget med at svigte, og ikke at slå til i de afgørende situationer. En lammende tvivl, der rammer vilkårligt. Jeg har ingen chance for at forberede mig. Jeg står neglet til jorden som en stenstøtte. Det kan ses. Jeg føler mig som et let bytte, uden noget på hjertet. Ingen selvrespekt. Jeg har heller ikke lyst til at skrive. Og bare grimme mig. Og tage mig sammen. Finde indhold. Gør en forskel. Længes efter døden. Efter freden. Efter intetheden. Intet ansvar mere. Ikke at skulle skræmme. Ikke at skulle fremskaffe. Ikke at skulle spise, drikke og forholde mig til noget som helst. Jeg havde ikke engang nogen af dem. Tyskerne, englænderne, russerne, det er et fedt for mig.